Hej Rasmus. Jeg laver lige en guide her til, hvordan du kan opbygge de her cases templates ud fra det, som vi har lavet til Sweet Home. Og hvis det du skal starte med at gøre, det er, at du skal selvfølgelig logge ind på leonmogensen.dk, og så skal du oprette en ny side eller en page. Og når du har gjort det, jamen, så kommer du herind. Så kalder vi lige den her test case. Og det du så skal gøre, det er, at du skal klikke på den der backend editor. Så vil du få Visual Composer i backenden frem, og så kan du se her, der er 3 ikoner, hvor den ene den viser Visual Composer i frontenden, og den her der kan du så tilføje et nyt element, og så har du en der hedder templates her. Hvis du klikker på templates, så vil du kunne se, at under My Templates, der ligger en der hedder Cases. Og hvis du sådan set bare klikker på den, så kan du se, at den står og kører hernede og tænker lidt. Og så kopierer den sådan set alt, hvad vi har lavet på den, der hedder case, tekst, billeder, hele molevitten over på den her. Og hvis du så trykker publish, jamen, så vil du have en tro kopi af den, som vi tidligere har lavet. Ja, det er sådan set mere eller mindre sådan, du gør det. Jeg har gjort det lidt nemmere for dig, ved at jeg har gemt det, som vi tidligere har lavet som et templates, og det er derfor, du kan gøre det sådan forholdsvis hurtigt på den her måde her. Men ja, skriv eller ring, hvis du har nogle spørgsmål til det, ellers så god arbejdslyst.